Jamen, goddag venner. Jeg lovede jo, at jeg vil komme en lille smule ind på kompost, og det vil jeg blandt andet, fordi det er en af de ting, der er med til at gøre, at vi kan regenerere jorden og skabe nogle sindssygt gode forhold, og vi kan producere noget sindssygt god jord med vores madaffald selv, og skabe en masse mikroorganismer, som jorden har brug for. Og tilbage i starten af august, der var jeg på Nordisk Permakulturfestival i Norge, og der blev jeg introduceret for den her ting, som jeg synes er fuldstændig genial, som jeg vil introducere jer for i dag. Det er noget, der hedder Bokashi. Jeg har aldrig hørt om det før, men står du måske og bor inde i byen, eller måske ikke har den største have, og synes at sådan en kompostplads kan fylde ret meget, måske ikke er det smukkeste udseende i haven, så synes jeg, at den er værd at kigge på. Nu var jeg så heldig, at jeg fik den her gratis over Marketplace. Det kan jeg jo så være taknemmelig for. Og jeg vil sige, den er genial. Det er simpelthen sådan en kompostspand her, som du kan have stående inde i dit hjem. Og det, der gør den ekstra genial, nu har jeg fået fyldt sådan en her skraldepose, som de fleste danskere og normale mennesker bare vil kyle i containeren derude, så vil den blive hentet. Og det synes jeg jo er ærgerligt, når man har brug for noget god jord. Det, der gør den her ekstraordinær i forhold til en kompostplads, som egentlig faktisk kun kan indeholde køkkenaffald, da det er mad, madaffald, men kød blandt andet vil tiltrække rotter, så kan du faktisk kompensere kød. Nu spiser jeg ikke selv kød, men det gør jeg, hvis jeg en dag får min egen høns derind, men lige nu der spiser jeg ikke kød, og jeg har gjort det i 3 år. Men du kan proppe kød i den her, og kompensere det også. Du kan proppe kaffe med kaffefilter i, altså kaffegrumsen. Du kan proppe fisk, du kan proppe alt i den. Og det er simpelthen genialt. Fordi det der gør den her ekstraordinær, og jeg skal nok prøve at vise jer det, fordi jeg skal faktisk tappe i dag for første gang, siden jeg anskaffede den. Men du får faktisk ikke bare kompostjord. Du får også hernede, som I kan se, der er en taphane, og der skaber den en væske. Og den væske er ikke bare gødning, det er det, men det er en ultimativ gødning. Den er så kraftig, at du skal blande den op 1-100. Det er altså noget, der rykker. Så ikke nok med, at du får kompostjord i den, så får du også en gødning hernede, som du egentlig bare kan, det skulle lugte ret meget. Det finder jeg ud af om lidt, men så vidt jeg har forstået på dem, der har det, så er det noget, der virkelig, virkelig, virkelig lugter. Så når jeg har trappet det her, så rører det nok. Nu er det jo ved at være slut på sæsonen nu her, men så gemmer jeg det til foråret næste år, og så vil jeg prøve at give mine planter noget af det her. Men så opbevarer jeg det i en boks ude i skuddet, fordi at det skulle, eller under køkkenvasken, et eller andet, hvor at den ikke står til gene i hvert fald. Men ja, prøv at se her. Det man egentlig gør, nu har jeg jo vist, at jeg har den her pose, som jeg fylder op, og så når jeg har nok, propper jeg det ned i her, så har man noget, der hedder Bokashi klid. Det er en gæring, som ser sådan her ud. Kan vi prøve at vise jer det her. Du simpelthen fylder 20 ml i af gangen. Hver gang du har en pose cirka fyldt, så hælder du 20 ml af det her henover. Det får det simpelthen til at gære. Man kan lave det selv. Der er jeg ikke lige kommet til endnu, så lige nu der køber jeg det over Bokashi Danmark. Og sådan en kilo koster, jeg mener det er 70 kroner eller sådan noget. Så ja, det er en lille investering, og det er en lille udgift. Men i forhold til hvad du får ud af, og altså jord her og gødning, så er det nok sparet rimelig hurtigt ind. Jeg har 2 spande, det følger der med, hvis du blandt andet køber den. Nu fik jeg 2 spande gratis, men køber du sådan en startersæt, så følger der 2 spande med. Når den her den er fyldt op, der går måske en gang eller 2 mere, før jeg har fyldt den helt op. Er du en familie på 2-3 stykker, så kan du måske gøre det på 2-3 uger, og så skal den egentlig bare stå til side og kompensere i cirka 14 dage, og så har du simpelthen muldjord. Det er jo så genialt. Så har du ikke særlig meget plads, eller bor inde i byen, så vil jeg virkelig, virkelig anbefale det her, fordi det er noget, der virkelig kan rykke, så du kan få kompenseret din egen jord.
jeg vil både der hvor jeg flytter ned have sådan den her, så jeg kan kompensere meget om vinteren, fordi vejret ikke er rigtig til at kompensere her i løbet af vinteren, så der bruger jeg nok den her, og så kommer jeg til at lave en kompostbunke også, men det kommer jeg til at vise jer, hvordan jeg gør. Det bliver nok varmekompensering, og så vil jeg nok også lave en ormekompost. Nu må vi se, det kan også være, at jeg kun går med ormekomposten, fordi jeg har den her. Men nu skal vi se her, jeg ved faktisk ikke hvordan, jo, det er så småt gået i gang. Jeg har også faktisk fået en pose biokul med, som jeg har tænkt mig at begynde at lave selv, aktiv kul, så jeg kan lave noget, der hedder tiaprotta-jord, som gør, at der kommer kul ned i jorden også, som er sindssygt med til at skabe liv og mikroorganismer hernede. Men som I kan se, jeg ved ikke om I kan se det, det er begyndt en smule. Det lugter sgu ikke særlig godt, det må jeg blankt indrømme. Men det bliver nok ikke den længste video her, for jeg vil egentlig bare introducere for den her til jer, der ikke har særlig meget plads, eller ønsker at kompensere jeres eget jord, så I kan gøre det selv, fordi at den er genial. Og man kan læse mere om det inde på Bokashi Danmark. Ja, så det man egentlig bare gør, det er at hælde det her op. Nu har jeg fyldt nu, den her spand faktisk ved at være fyldt, så det kan godt være, at jeg snart skal til at have den anden i brug. Og der er altså både brødaffald hernede i, der er æg, der er alt godt for køkkenet. Sågar også ost og ja, jeg ved sgu ikke om der er kødaffald i her på mine forældre, det kan godt være, der er rundpølse med ud i, hvad ved jeg. Så tager jeg egentlig bare det her, cirka 20-40 ml. Jeg følger sådan en lille fin ske med og drysser ud over. Og så får det egentlig lov til at bare stå og passe sig selv. Og efter cirka 2-3 uger, når du har fyldt den, jamen så stiller du den til side, og så begynder du på din næste spand. Og det passer cirka med, når den her er kompenseret færdig, jamen så har du den anden spand, som skal til at kompensere. Så det går lidt op i en højere enhed med sådan 2 spande her. Det er jo helt genialt. Nu giver den sgu lige lidt ekstra, for der var virkelig meget i den her gang. Så ikke nok med at få kompostjord, så får du simpelthen også, nu må vi se, jeg er spændt på hvordan det her det lugter, fordi at jeg har ikke prøvet det før som sagt, og jeg skal tappe for første gang i dag, men det skulle altså være en supergødning, som jeg prøver at tappe for nu, og så må vi se hvordan det går, om der overhovedet kommer noget ud. Der står, man skal cirka gøre det her med tapningen 3-4 dage. Nu er det godt nok 5 dage siden, det går nok. Det er nok ikke verdens undergang, men cirka hver 3-4 dag kan du tappe det her. Og hvor meget man får, jamen det finder vi ud af nu. Hvis der overhovedet kommer noget. Ja, der kommer lidt. Jeg skal bare lige hælde spanden lidt, så kommer det. Der er ikke så meget lige nu, men okay, hvis du skal blande det op 1-100, så behøver du sgu heller ikke særlig meget i gang. Altså så får du altså en gødning, som virkelig rykker. Nu kan I se, der er gået, jeg skulle ikke huske om det er 4. eller 5. dag, jeg tror det er 5. Men ja, det er i hvert fald her omkring, man tapper det. Og der er sådan en lille tarphane hernede. Ja, det dufter sgu ikke så godt, det lugter lidt smukken, men man får den her væske, og I kan så regne ud, at lige her, der er der omkring 10 ml, tror jeg, ikke engang. Men den her væske, den er altså enormt kraftig. Så det er min lille guldmine, som jeg kalder den her, til at kunne producere god jord og samtidig også få en supergødning ud af det til mine planter til foråret. Så jeg taler for Bokashi, og jeg håber, I vil se den her video for at få øjnene op for Bokashi. Jeg tror ikke, der er så mange, der kender den endnu, men det kan vi jo få spredt lidt ud, og specielt til jer, der bor i byen, er den her virkelig genial. Klart anbefaling herfra. Så det var lidt om kompost. Jeg skal nok komme meget mere ind på det, når jeg kommer lidt i gang nede på der, hvor jeg har fået en lille grund. Men nu får I en lille introduktion her om Bokashi, så jeg håber, det er noget, I vil studere nærmere, for det kan virkelig anbefales det her. Ja, det bliver det for denne gang, venner. Jeg vil heller ikke lave alt for lange videoer hver gang, så vi snakkes ved. Jeg skal nok komme meget mere ind på permakultur også, når jeg kommer lidt i gang dernede og bæredygtigt byggeri.